Er du en bøllebop? Nej. Jo, du er. Du er en bøllebop. Du er en bøllebop. Nej. Jo. Du er en bøllebop. Nej. Jo. Nej. Jo. Jo, du er. Bøllebop. Nej. Jo. Nej. Jo. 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 Pas på kniven. Okay. Bøllebop. Ej, kan du tage kniven ud? Ud af munden med den. Bøllebop. Au. Au. Kan du sige mor? Nej. Kan du sige mor? Nej. Kan du sige nej? Bøllebop. Kan du sige mor? Nej. Kan du sige mor? Nej. Kan du sige far? Nej. Nej. Kan du så ikke sige noget? Peter. Bøllebop. Nå.